Og det, jeg vil prøve at gøre i det her oplæg om interaktive butikker, det er for det første, at jeg vil sammenligne noget af det, Carte Blanche laver med i første omgang med et værk af en engelsk performancegruppe, der hedder Punch Drunk. Nogle af jer kender det måske. Forestillingen hedder The Crash of the Elysium. Ligesom pointere, hvordan to æstetikker, som har mange fællesnævner i virkeligheden, har nogle fuldstændig grundlæggende forskelle, når det kommer til, hvad det er for en rolle, den placerer deltagerne i, og hvad det er for nogle dannelsesmæssige værdier, der ligger i det. Og det vil så give anledning til, at jeg knytter nogle sådan små teoretiske pointer i forhold til interaktivitetsbegrebet og dannelsesbegrebet til, og så vil jeg drage et par andre eksempler ind, og til sidst så vil jeg vise en lille film fra den første In Happy Workshop. Det var den film, som Sara refererede til, som viser et lille eksperiment, og som jeg tror, jeg kunne være et rigtig godt afsæt for diskussionen, enten nu eller sidst på dagen. Godt. Punch Drunk, The Crash of the Elysium havde premiere i 2011 i Manchester i forbindelse med en festival, og var det man kunne kalde en performativ installation, som var henvendt til børn i alderen 6-12 år, og som, hvad kan man sige, meget kort skitseret, var bygget over en slags computerspilsdramaturgi. Altså, historien var bygget op med reference til en britisk tv-serie, der hedder Doctor Who, som er sådan en af de ældste tv-serier, der findes, og som er sådan et sci-fi univers for familier. Og i det ligger der en masse, tror jeg, ting, som er indforstået for et engelsk publikum, men grundlæggende så handler den her forestilling om, at iscenesætte deltagerne, børnene, som handlekraftige agenter i det her meget gennemførte, fiktive univers. Altså, mere konkret, så starter de inviteret ind som museumsgæster, og museumsbesøget bliver så afbrudt, da militæret kommer ind og erklærer undtagelsestilstand, og så bliver de udpeget som en undersøgelsesgruppe, der skal trænge ind i et rumskib, der er styrtet ned, og de finder ud af, at Dr. Who er blevet, som er den her helt i det her fiktive univers, er blevet taget til fange, og det hele vil gå frygtelig galt. Og med hjælp fra soldaterne, altså på billedet her, ser vi, at den ene soldat er ved at skære sig ind i rumskibet, og i de hvide kitler sidder publikum, altså deltagerne, klar til at bryde ind i rumskibet og løse en række opgaver, ikke? Altså strukturen, ligesom i computerspil, så har man en række meget actionfyldte sekvenser, som så bliver afløst af nogle små opgaver, nogle små puzzles, vil man sikkert sige, som der i virkeligheden ikke er lagt særlig meget vægt på. Det handler, fordi hvis ikke publikum løser det, så løser de her guides det, altså soldaterne. Og det handler først og fremmest om at etablere en oplevelse af, at man er en handlekraftig helt en del af en gruppe i det her narrative univers. Det er altså en form for fiktionstrip, ikke, hvor man skal lade sig opsluge af det fiktive univers, og det er underbygget af sådan en meget flot, meget gennemført kulisse med heftig underlægningsmusik og et meget opskruet tempo, og man kan sige kort sagt, at det handler om det, man i computerspilsforskningen kalder immersion, altså om at føle sig nedsænket, omsluttet af det her fiktive univers og være en central aktør i det. Umiddelbart så kunne man så lidt kritisk, selvom det jo er et enormt flot interaktivt værk, sige, jamen er det her så ikke bare en eller anden pseudo-interaktivitet, ikke? Man bestemmer jo i virkeligheden ikke noget, og det er jo bare masse medieunderholdning, og hvor er dannelsen henne, altså hvor er de kunstneriske og pædagogiske værdier henne? Og jeg tror, hvis man skal diskutere det, så kan det blandt andet være godt at have øje for i hvert fald tre kontekster, som på en eller anden måde danner baggrund både for
det forhold, at der er så meget, vi ser så meget interaktive teater udvikle sig i dag, men også for, hvorfor de er så forskellige. Og den første kontekst er, kan man sige, teknologikonteksten, ikke? Altså den her fremvækst af forskellige digitale, interaktive teknologier, som er i sig selv, i hvert fald i den måde, medieforskere beskriver det på, er drevet af nogle bestemte idéer om, hvad det er at være menneske, og en, det man i dag, eller i hvert fald i løbet af de sidste 10 år, lidt ironisk i medieforskningen, kalder interaktivitetsmyten. Altså en næsten utopisk håb om, at man kan skabe den her virtuelle realitet, hvor man deltagerne er placeret som i fuldstændig kontrol over maskinen, og man er man skifter sin krop ud med en anden, og sin verden ud med en anden, og så forbliver man fuldstændig sig selv og fuldstændig i kontrol. Det kan man sige lidt karikeret, måske lidt forenklet, at det er interaktivitetsmyten, det er den teknologiske drøm, som blandt andet er formuleret i starten af 90'erne af Janet Murray, som skrev en bog, der hedder Hamlet on the Holodeck, som er med reference til Star Trek, som håber på, at der vil udvikle sig forskellige fortælleformer, som netop aktiverer deltageren, altså som altså i kritik af massemedier, man sidder ikke bare foran sin skærm, men det handler om tre par medier, siger hun, immersion, ikke? Som jeg lige har snakket om agency, ikke at være handlekraftig, om transformation, at man bliver forandret og kan forandre den her verden. Ikke? Der er altså en form for drøm om kontrol i det her, om mennesket som en, der kontrollerer sine omgivelser. The Crash of the Elysium passer virkelig ret godt på den her drøm. Ikke? Altså det er netop det her næsten computerspilsagtige, den næsten computerspilsagtige fiktion, hvor som er iscensat med henblik på at give deltagerne en oplevelse af ansvar. Og kontrolproblemet, selvom de ikke reelt er i kontrol, altså det er jo løst netop på den måde, at de skal have en oplevet frihed, en oplevet ansvar, frem for et reelt ansvar, og et håb om, at det på en eller anden måde er myndiggørende. Man kan se de her interaktive teaterformer i en anden kontekst, som er oplevelsesøkonomien. Jeg kender måske den her bog af Pioneer Gilmore, The Experience Economy, fra slutningen af 90'erne, hvor de opriser ideen om, at vi bevæger os ind i et helt nyt økonomisk paradigme, hvor det ikke længere handler om, at man skal sælge produkter eller services, men om, at vi skal sælge oplevelser, og faktisk med det engelske ord experience, altså også erfaringer, ikke? Altså at vi har en både en økonomi, men også en kulturbranche, som ikke længere skal, sådan at bliver det reformuleret kulturpolitisk, blandt andet i en dansk sammenhæng, der blev lavet en rapport fra et år siden, der hed Veje til Udvikling, som hævdede, at nu er vi gået fra en dannelseskultur, hvor kunsten og kulturen skulle give os del af i kulturarven og opdrage os til at være oplyst i samfundsborgere, til en oplevelseskultur, hvor kulturen først og fremmest skal ved hjælp af brugerinddragelse og medborgerskab skal tilbyde os forskellige både muligheder for deltagelse, men altså også muligheder for oplevelser, som kan danne grundlag for vores personlige identitetsarbejde osv. Det er altså den anden kontekst, som også er grunden til, at de her interaktive former vender frem, tror jeg. Og i forhold til The Crash of the Elysium, så kan man sige, at det ligner netop en tur i Tivoli, der tilbyder nogle personlige oplevelser, men der ligger altså den her underliggende dannelsestanke, vil jeg nu påstå, ikke, som handler om oplevelsen af personlige myndigheder og handlekraft. Den tredje vigtige kontekst er den, som Bol har snakket om her i formiddag, altså hele avantgarde-traditionen, som jo helt siden starten af det 20. århundrede har haft forskellige strategier for at involvere publikum på forskellige måder, og som især bliver radikaliseret i 60'erne. Og den bygger grundlæggende på en kritik af kunstinstitutionerne, altså det vi ser på billedet. Altså nu har jeg taget Erika Fischer-Lichtes
bog med, som er fra 2004, som ligesom prøver at udpege, at der er ligesom det gamle teater, som handlede om repræsentationer og refleksion og betydning, og så er det nye teater, som handler om det performative, som handler om mødet og kropslig tilstedeværelse og virkninger og forandringer osv. Og mange af eksemplerne er netop fra den historiske avantgarde, altså den bunke, der ligger på den ene side af billedet, er et lille klip fra The Living Theatres meget berømte forestilling fra 1968, der hedder Paradise Now. Og The Living Theatre havde jo den her idé om, at Kaprow-bogen, der blev refereret til tidligere, The Blurring of Art and Life, at kunsten, teateret, det skulle ud i gaderne, det skulle grænsen mellem teater og virkelighed skulle ophæves en gang for alle, mellem individ og fællesskab, mellem bevidsthed og krop. Og det søgte de så at gøre gennem nogle konfronterende og meget ritualistiske teaterformer, blandt andet den her forestilling, hvor vi ser en scene, hvor publikum og performere er kærtegner hinanden i en stor bunke midt på gulvet. Og vi vil selvfølgelig ikke se det helt, den samme radikale forsøg på at overskride institutionen og kroppen osv. i dag. Men som jeg også har hørt i Sars oplæg, det er en interesse. Det er det, en interesse, som er for den her kunst. Hvor går grænsen mellem kunstinstitutionen og virkeligheden? Og som det også blev pointeret fra en af jer, at der også er en grænse mellem det pædagogiske og kunsten, som måske bliver ophævet nu i de her rum. Hvis vi kigger på The Crash of the Elysium i den her kontekst, så er det faktisk et eksempel på et værk, som ikke ligger sig særligt tæt op af den her avantgarde tradition. Der opretholder man i virkeligheden et meget klart skel mellem, hvad der er en kunstinstitution, hvad der er en fiktionsramme, og hvad det er, der er udenfor. Altså her er det selve fascinationen med mediet, der er det afgørende. Det er ikke autenticitet, der er stået som det autentiske fællesskab, men det er autenticitetseffekten af rummet, af medieringen, af at indgå i den her handlekraftige gruppe, der efterstræber sig, altså ikke nogen institutionskritik eller ophævelse. Hvis vi så kigger lidt på det carte blanche laver i de her samme kontekster, så burde det være indlysende, at der er noget andet på færde, også selvom at Sara tilbyder de her meget sanserige miljøer, man ligesom træder ind i. Altså, hvis vi bare kigger på det sensoriske, så handler det ikke her om at skabe spænding og det, som medieforskere sådan set kalder hypermedialitet, som er en fascination af mediets overflade, både det at kunne interagere med det og dens, hvad kan sige, sanselige rigdom, altså se en flugtig og smukt animeret drage i en eller anden film. Ikke? Men det handler om at overskride vores hverdagslige erfaring mod sådan et mere poetisk erfaringsrum. Derfor så er fiktionen, tror jeg, i Carte Blanches forestilling, ikke så meget opfattet som sådan et parallelt univers, som det er i Crash of the Elysium. Det er snarere en udvidelse af realiteten, hvor der simpelthen bliver rammesat en anden måde at sanse på, og at tænke på og etablere relationer på. Mennesket i Carte Blanche forestillinger er ikke som i det her Punchdrunk eksempel, funktioner i en eller anden dramaturgi, som har rollen som helt og som deltager i en eller anden gruppe som forsker eller soldat eller sådan noget. Man er først og fremmest menneske, man er først og fremmest, der er ikke noget rollebegreb, heller ikke for publikum, man er først og fremmest det, som man i sådan en performance-tradition vil kalde ready-made materiale, som kan indgå i nogle autenticitetsskabende møder, ikke? Altså apropos vores lille øvelse, som så er ramsat før. Frihed, og nu refererer jeg til noget, jeg havde sagt, tror jeg ikke i de her Carte Blanches forestillinger handler så meget om den her myndige handlekraft, som vi ser i den mere computerspilsinspirerede dramaturgi.
den er mere lejende. Det er ikke, jeg tror ikke faktisk, at det bare er oplevelsen af frihed. Jeg tror, det er en form for frihed, der insisterer på at fastholde kontrolparadokset. Altså det, som Sara beskrev med reference til Huizinga, altså at lejen forudsætter rammer. Ikke? Altså det, man fastholder simpelthen den spænding, der ligger i rammesætning og frihed, at de to ting interagerer med hinanden, og at hvis man vil snakke om frihed, så er man nødt til altid at snakke om en bestemt frihed. Ikke? Og det er en frihed, og i det her tilfælde er det en frihed, som er friheden til at opleve nogle intime møder, som først og fremmest er, kan man sige, eller i første omgang er mødet med den anden, men som øvelsen her også illustrerer i sidste ende, også er mødet med os selv, altså på en eller anden måde mødet med det, måske med et stort ord, universelt menneskelige i os selv igennem mødet med den anden, eller mødet, hvis det er mere i de her, i kaleidoskop for eksempel, hvor det er jagttagelsen af de her mønstre, mødet med den store virkelighed i den lille, altså observatoriet i mikroskopet, som en god metafor på det. Med den sammenligning, og i forhold til de der kontekster, jeg nævnte, så kan man sige, at tråden til avantgarde-traditionen i form af det her autenticitetsbehov, den her nærværsinteresse, er forholdsvis klar, uden at den har den der kritiske, konfronterende side, som vi for eksempel ser ved Living Theater, hvor udover den her lidt grænseoverskridende situation på gulvet, det også handlede om at konfrontere publikum med deres politiske holdninger osv. I forhold til oplevelsesøkonomien, så er der også en konvergens, kunne man sige. Det passer godt sammen, uden at jeg tror, at Sara vil sige, at det er det, der simpelthen, at det er den her økonomiske tankegang, der driver værket. Men det lader sig nemt indføje den form for kulturpolitisk og økonomisk tankegang. Til gengæld, så når vi snakker om den teknologiske del af side af sagen, ikke, så er det på en måde næsten det omvendte, der er tilfældet, end den her dyrkelse af teknologien og af mennesket som en, der kontrollerer sine omgivelser. Ikke? Det er tværtimod forsøget på at skabe poetiske møder, som ikke er teknologisk medieret, og skabe dem her på, eller muliggøre noget særligt autentisk og dybt og intimt. Også i vores oplevelse, ikke bare vores egen kontrol, men af vores afhængighed af hinanden. Ja, dermed ikke sagt, nu kan det nemt lyde sådan, måske også fordi, at Carte Blanches måde er rigtig, og Punch Drunks måde at gøre det på er den forkerte. Men altså, det er bare et spørgsmål om at skærpe blikket for, at interaktivitet er mange ting, ikke bare i forhold til, hvad kan man sige, det praktiske måde at gøre tingene på, det er på en eller anden måde indlysende, men også i forhold til de værdier, der ligger i bare de helt små forskelle. Altså pointen er, at det vil være meget forhastende at generalisere værdien af interaktivitet til at handle om, at man frigør tilskueren. Altså i hvert fald, hvis man ikke kvalificerer frigørelsesbegrebet mere end det. Altså, og det leder mig til at sige bare en lille smule om selve interaktivitetsbegrebet. Altså, man kan sige først og fremmest, at interaktivitet, altså ofte så snakker vi bare om det her med i tillægsformen, det interaktive, ikke? Som egentlig kan referere til to substantiver, både interaktivitet og interaktion, som man ofte teoretisk skelner imellem. Og det har en historisk grund, som jeg ikke vil sådan gå i detaljer med. Men man kan først og fremmest sige, at interaktivitetsbegrebet, hvis nu vi tager den side af sagen, den har det til fælles med alle mulige andre honnørord, som for eksempel kreativitet, ikke? At det er et lidt vagt defineret og lidt diffust begreb, ikke? Som samtidig knytter en masse store forventninger til det. Åh, det er interaktivt. Altså, og det er også sikkert derfor, at der siden 80'erne er udgivet et væld af artikler, som alle sammen starter med at sige, at interaktivitet er et underdefineret begreb, derfor så er vi nødt til at definere det bedre. Og det er sådan set også fint nok, altså, fordi man kan vente om at sige, at måske handler det faktisk om, at interaktivitet
ikke bare er noget, der er derude, og som vi kan bestemme en gang for alle, men at det først og fremmest er noget, et strategisk begreb, som man kan flytte ind i og bruge, som man har lyst til. Og når vi spørger til, hvad interaktivitet er, så spørger vi måske ikke i virkeligheden så meget til, hvad det er, der sker i et rum, men til, hvad det er for nogle værdier, en designer eller en kunstner har i forhold til de ting, de gør med den her rammesætte interaktion. Og det betyder, at selvom det er vagt diffus, så er der ingen grund til at gøre det mystisk. Altså det er ikke sådan, at alle taler om det, men ingen ved, hvad det er. Der er enormt mange forskellige definitioner. Og det kan være værd at i hvert fald lige tematisere to af dem, som jeg synes er interessante for den diskussion, I lige har haft med de to gange. Det ene er en meget typisk medieteoretisk definition på interaktivitet. Den her er fremsat af en dansk medieforsker, der hed Jens F. Jensen i slutningen af 90'erne, hvor det var meget vigtigt, altså hvor medieforskning meget var inspireret af, hvordan kan vi beskrive interaktivitet i forhold til internettet, i forhold til de her virtuelle, altså virtual reality simpelthen. Og den er, hvad kan man sige, den er bygget oven på en masse forskning fra blandt andet MIT og videre. Men han beskriver det altså i forlængelse af det der, jeg kaldte kontrol-ideen, ikke? Eller han bruger så ordet indflydelse, ikke? Interaktivitet er et mål for mediets potentielle muligheder for at lade brugeren øve indflydelse på den medieformidlede kommunikationsindhold og eller form. Altså det, der er værd at hæfte til, det er, at det her er et kvantitativt begreb. Det er noget, man kan have mere eller mindre af, og det handler altså om brugerens indflydelse, eller måske mere præcist, den indflydelse, som mediet, rammesætning, tildeler brugeren. Altså, meget kontrol, det er meget interaktivitet, lidt kontrol er lidt interaktivitet. Det er i virkeligheden sjovt nok en anden måde at snakke om interaktivitet på, eller nu kommer vi tilbage til ordet interaktion, end det, man traditionelt i sociologien har betegnet som interaktion og ikke som interaktivitet. Ikke? Altså, det her det er Niklas Luhmanns definition fra 1981, hvor han skriver, at interaktion er et socialt system, der med nødvendighed danner sig, når mennesker mødes. Det vil sige, når de perciperer, at de perciperer hinanden, og derfor er tvunget til at vælge deres handling under hensyn til hinanden. Og det betegnes altså interaktion. Altså, pointen er, at her handler det ikke om frihed eller kontrol. Her handler det om at være udleveret til hinandens sansning, og om at vi er tvunget til at forholde os til hinanden som de mennesker, vi er i det konkrete nærværsrum. Ikke? Og på en måde et begreb, som måske ligger tættere op på teaterets måde at forstå interaktion på. Men de to ting krydser hinanden og mudder sammen osv., og det skal de også have lov til at gøre. Men det kan være meget fint at have øje for, at interaktiviteten i virkeligheden dækker over den her dobbelthed, som både handler om, hvor meget kontrol den enkelte har med en situation, men også i hvor høj grad man faktisk er udleveret til at måtte reagere på det, andre gør i den her situation. Og det er sådan set den dobbelthed, der gør, at man ikke bare kan sige, at interaktivitet er det samme som frihed. Man kan nok snakke om, at forskellige interaktive dramaturgier forsøger at frigøre publikum på forskellige måder. Og der er det altså, at jeg i min afhandling har fundet det nyttigt at bruge dannelsesbegrebet som en måde at differentiere mellem forskellige måder at tænke frigørelse på. Ikke? Altså det er jo sådan et gammelt ord, kan man sige, som ikke har særlig meget at gøre med, medierne og sådan noget har jo udviklet sig i 2000'erne, men måske netop derfor kan det være relevant at sige, at de her nye medier, nye måder at rammesætte på, de faktisk trækker på nogle forskellige traditioner, som går helt tilbage, og selvfølgelig også længere tilbage. Det med at sætte et oprindelsespunkt er altid vanskeligt, men i hvert fald tilbage til starten af det, vi kalder det moderne, altså til oplysningstiden. Man kan sige, at det der er grundlæggende for dannelsestanken, det er Rousseaus imperativ, kunne man kalde det, altså den franske oplysningsfilosof, et romantisk gearet oplysningsfilosof, Jean-Jacques Rousseau, som siger, at det at blive menneske er en fordring. Altså vi er ikke længere bare sat i verden i kraft af vores forældre, vores forhistorie, eller vores
eller vor Herre, ikke? Vores religion. Men det at blive menneske er noget, som vi alle sammen har kimen til, men som vi må blive. Og det, hvad hedder det, medfører jo kravene for en helt ny form for infrastruktur, som ikke bare kan være baseret på kirken, altså uddannelsesinstitutioner, og til en stor grad også teaterinstitutionen, ikke? Som på en eller anden måde kan danne rammerne om det her projekt at blive menneske. Og spørgsmålet er så, hvad det er for nogle betingelser, som de her forskellige rammer, herunder altså interaktive teaterformer, danner for forskellige dannelsesprocesser. Ikke? Hvis nu vi vender tilbage til eksemplerne, og altså med fare for at gentage det, jeg lige har sagt, ikke? Men nu altså med dannelsesbegrebet som nøgleord, så bygger The Crash of the Elysium på et mere klassisk, rationalistisk, oplysningsfilosofisk dannelsesideal, ikke? Hvor deltageren først og fremmest bliver opfattet som et myndigt individ, som påtager sig en pligt over for fællesskabet ved at udfylde en bestemt funktion i gruppen, og så at sige, tage verden på sig og overvinde en række forhindringer. Og det er altså den opdragende gestus, der ligger under hele civiliseringen af teateret her. Og interaktiviteten ligger i den forbindelse i nogle helt konkrete, det man i designforskning kalder affordances, altså nogle helt konkrete handlemuligheder, som byder sig til, og som man ikke kan gøre andet end at gribe dem og gøre dem. Og den ligger i nogle pathos-effekter, altså nogle følelsesladede effekter, som gør, at vi indlever os i den rolle at tage ansvar på os, altså blandt andet i kraft af underlægningsmusik og opmuntrende taler for de her to soldater, som bliver spillet af performerne. Hvis vi kigger på noget af det, Carte Blanche har lavet i f.eks. Kaleidoskop og Life Life, så vil jeg påstå, at det ligger nærmere en romantisk dannelsestradition. Altså hvor man i stedet for at se deltageren som en funktion i en gruppe i et samfund, ser deltageren grundlæggende som et spontant, altså det vil sige som et selvberoende individ, som gennem sin sanselige erfaring, sin indføling, sin fantasi, overskrider sig selv mod den anden, altså ligesom man overskrider sig selv mod den anden gennem sine sanser i den lille fantasiøvelse, vi lavede, eller forestillingsøvelse med at kigge hinanden i øjnene, som man gjorde før, for i virkeligheden igennem den her fremmedhed at vende tilbage til sig selv og se noget større, noget mere alment i sig selv, ikke? I kraft af det møde med den anden og med en større realitet med kunsten osv. Det er altså en interaktivitet, som jeg mener er forbundet med en romantisk dannelsestradition. Men ikke kun, fordi det er ikke bare et spørgsmål om at putte de her ting i kasser. Jeg har lavet den her model i min afhandling, og modeller er altid problematiske, og jeg vil ikke, jeg kunne bruge mange timer på bare at stå og forklare, hvad det var, der ligesom er tanken bag ved dem. Men for vi nu ikke har bare de her to kasser, altså i grundlæggende så er det ikke kasser, man kan putte noget i. Det er bare udpegning af, at der i hvert fald er, mener jeg, fire vigtige traditioner på spil, man kan skelne imellem, og man kan se på det enkelte værk, bare frem for, om de bare er rationalist eller romantisk, men hvad det er for et spændingsfelt af værdier, de ligesom udfolder sig indenfor. Altså der er tale om idealtyper, ikke, vil man sige, som videnskabsteoretisk. Og hvor de to, som jeg allerede har tematiseret, bygger på nogle mere sådan klassiske, veletablerede idéer om dannelse fra 1700- og 1800-tallet, så kan man sige, at to nederste er modernitetskritiske dannelsestraditioner, altså grundlæggende måder at tænke dannelse på, som er skeptiske over for hele ideen om, at vi kan opbygge samfundet og os selv bare på baggrund af vores fornuft og vores erkendelse af verden. Og jeg vil ikke gå så meget dybt med det, men jeg vil tage den ud fra nogle eksempler. Men bare lige for at forklare med baggrunden er, at den tragiske er sådan set meget inspireret af Nietzsches filosofi, og den primitivistiske, som bestemt ikke er primitiv, men som dyrker det primitive i form af ideen om en vende tilbage, for at sige det på sådan en lidt nostalgisk formulering, til et mere umedieret, mere umiddelbart form for autenticitet, en mere umiddelbart form for fællesskab, hvor vi ikke er individer i et fællesskab, men hvor vi først og fremmest er en del af en helhed, hvor vi ikke er adskilt fra vores egen krop som en bevidsthed, der styrer vores krop, men at hvor vi er en kropsbevidsthed, og hvor kunsten
og livet smelter sammen, sådan at, som man gerne vil fremstille det i avantgarde-tradition. Altså den har ikke nogen måske filosofiske fortalere, men sådan en som Artaud, kunne man måske sige, kunne være en eksponent for den her tradition. Ikke? Det er altså en måde at systematisere nogle af de her værdier på. Ikke? Og der kan man så sige, at der i hvert fald er i Carte Blanches arbejde, og i særdeleshed i Nullo Facinis arbejde, altså Cantabile Due, som Sarah også beskrev, som også har arbejdet ind i det her netværk, også en interesse for det primitivistiske, altså for at få fat i den her umiddelbarhed, ikke? I sansningen og i forholdet til vores egen krop og i forholdet til den anden. Ikke? Ligesom man kan sige, at der i The Crash of the Elysium også er en sans for det romantiske, ikke så meget i form af den romantiske dannelse, men i hvert fald i form af at bruge fantasien og den andethed, der ligger i fantasien, som et medium for at opdrage den her lidt mere myndige, fornuftige, ansvarsfulde samfundsborger. Hvis vi kigger på et andet eksempel, for nu at vise noget, som ligger længere nede i det der schema, jeg stillede op før, så kan man kigge på en forestilling af Niels P. Munch her fra 2013, instrueret af Peter Kunz, som er en form for fortælleteater med en performer, som inviterer sit publikum ind i et forholdsvis tomt rum. Der er nogle kasser med nogle ting, som bliver brugt undervejs. Og der er nogle instrumenter og sådan noget, der kan bruges til at sample noget underlægningsmusik undervejs. Men det er grundlæggende, så inviterer han publikum ind som en slags instruktør i scenesætter, der så gennem sine instruktioner lader publikum gennemspille en historie. Altså en historie, der egentlig, altså der er ikke tale om improvisation på den måde. Det er bygget over en autentisk fortælling om en dansker, som på en fisketur bliver væk ud fra Grønlands kyst. Og nu siger jeg, hvad slutningen er, selvom det faktisk er bygget lidt på sådan en suspense. Næsten dør, men bliver fundet til sidst. Ikke? Det er altså meget, meget stramt dirigeret, og det handler grundlæggende om, altså det handler netop ikke om improvisation og frihed, det handler heller ikke om følelsen af ansvar, det handler om med sin krop i det her rum at gennemleve lidelsen. Ikke? Altså, vi er i hvert fald delvis nede i den tragiske dannelsestradition, der har den i hvert fald som et element, det at forholde os affirmativt, det vil sige bekræftende, forsonende til det forhold, at der er lidelse i verden, og at vi kan risikere at dø på baggrund af helt fuldstændig tilfældige omstændigheder. Og igen, så er den ikke inde i den kasse, for man kan sige, den interaktive dramaturgi tager form af ritual, hvor det, der egentlig er grundlæggende, det er, at vi deler den her oplevelse sammen i det her fællesskab. Ikke? Og det, i den forstand berører vi den mere primitivistiske dansestradition. Og den slutter også af nærmest melodramatisk med, at han bliver fundet, og vi alle sammen bliver glade, og vi får det ud af det, som teaterkritikeren Eric Bentley kaldte en slags fattigmandskatharsis. Ikke? For det var, det kan gå så galt om, at det gjorde det alligevel ikke. Altså det, som vi hele tiden bliver underholdt med i Hollywood-dramaturgien. Altså det var bare et eksempel på hvordan vi kunne være et andet sted i skemaet. Og nu er vi altså ude i voksenteateret, ikke? Jeg ved ikke, om I har hørt om Sinas Salo-forestilling, som var en sådan meget kontroversielle, måske den mest kontroversielle forestilling, som Sina, en dansk performancegruppe, har lavet, der arbejder med interaktive teater for voksne, med performanceinstallationer. I det her tilfælde, der lavede de en remediering, kunne vi kalde det, Pasolinis film Salo, som handler om nogle italienske, småfascistiske herrer, som tager nogle unge mennesker til fange og behandler dem forfærdeligt i over en tid, indtil de alle sammen bliver slået ihjel. Og der har Sina så været så søde at opsætte det her hus for os, hvor vi kan træde ind som publikum og blive vidne til,
hvordan folk bliver mishandlet på forskellige måder. Ikke bare for at nyde det, det er sikkert nogen, der har gjort, men først og fremmest for at blive opmærksom på det ansvar, vi også har som betragtere. Ikke? Og der er på en måde sådan, altså, at bruge hele den her idé om, altså relaterer sig i virkeligheden til igen noget af det, Bo sagde om med rangere, ikke? At her bliver det at betragte, altså også betragtet som en aktivitet, og så i virkeligheden som et overgreb. Ikke? Og vi bliver selv ført ind i det der univers for at kunne iagttage os selv som overgrebsmænd, der passivt ser til, mens uskyldige mennesker bliver mishandlet. Ikke? Altså, og her ligger der, kan man sige, igen en, i virkeligheden en rationalistisk dannelsestradition, som vil forsøge at opdrage os til at påtage os vores pligt over for samfundet at gribe ind i de her situationer, men med en kraftæstetik, altså så er vi nede i den primitivistiske, som middel til at bryde igennem det, hun mener, er den sådan kynisme, som vi alle sammen er blevet gennemsyret af, er at se vold i medierne på den ene eller den anden måde. Ikke? Nå. Så altså fire forskellige interaktive dramaturgier, fire forskellige poetikker, altså fire forskellige sammenhænge mellem måder at rammesætte interaktivitet på og nogle værdier. Som værdier, som jeg ikke nødvendigvis vil tilskrive kunstnerne, men som jeg mener er på en eller anden måde manifest i de her strukturer. Altså det er ikke sådan, at jeg tror, at Sara satte sig ned og læste Rousseau og Schlegel og så tænkte, at jeg vil lave noget, der er i den romantiske dansetradition. Det er jo for så vidt omvendt, at vi sådan er indfældet i en kultur, og vi som vi så orienterer os i, og de ting, vi gør, viderefører den på forskellige måder. Hvis man så ligesom skal forsøge at skabe et overblik, og det er ganske vanskeligt, jeg vil ikke påstå, at jeg selv har det, men over nogle af de bevægelser, der er i dag, i de her forskellige interaktive politikker, så vil jeg igen ikke putte dem ind i mine dannelseskasser, fordi kasserne er som sagt tomme, men hellere foreslå nogle sådan mere induktive kategorier, altså nogle kategorier, der mere det går ud fra de observationer, man har lavet af, hvad det er for nogle værdier, der er spillet i forskellige grupperinger af teaterforestillinger. Og i forhold til de eksempler, vi snakker om i dag, er der i hvert fald, kan man sige, medlemmer fra i hvert fald tre grupper, en man kunne kalde grupper, der interesserer sig for parallelrealiteter, ikke? Altså som er det, som også ligger i hele computerspillets den digitale interaktivitets interesse, altså tænk på World of Warcraft og sådan noget også, altså, og The Crash of Humanity. Vi har interaktive teaterformer, som selv beskriver sig som det sensoriske teater, der altså interesserer sig for overskridelsen af hverdagserfaringen igennem en bestemt rammesætning af nogle møder og nogle sansligheder. Og der er det, vi kunne kalde observatoriet, som i virkeligheden ikke handler så meget om handling i den der artoske, brægtske forstand, hvor vi skal gribe ind, men det handler om, at de iagttager selve det, at de iagttager hinanden, som for eksempel i Villa Salo og en række andre eksempler, som en handling i sig selv, der skaber nogle begrænsninger og nogle muligheder i samfundet. Dermed tror jeg, at jeg sådan afslutningsvis vil vise, sådan lidt som optag til, at vi måske lige kan nå at diskutere lidt, et lille videoklip fra den første In Hebe workshop, som viser en lille case derfra. Og så kan I jo selv tænke over, hvis I overhovedet er med på det her, den her måde at tænke på, hvad det er for en form for dramaturgi, hvad det er for en værdi, hvad det er for en politik, der kommer til udtryk i den. Den starter en lille smule midt i, altså man kan sige, konteksten for det er, at den blev lavet som del af en 5 dage lang workshop. Det her var det første udkast, og efter at performerne havde arbejdet cirka en dags tid med at lave deres eget rum, opgaven var stillet af Nuno Fatini, altså jævnfør Sars bemærkning før, ikke? Og som handlede om, hvad kan vi. Altså han kommer og sagde, her er en liste af ting, jeg aldrig vil gøre med børn. Prøv at gøre det. Og der var 3 punkter på den liste. Det ene var det, han kaldte change of guide. Altså at man for eksempel først førte et publikumsmedlem med bind for øjnene, og så byttede man rolle. Det overdragelse ansvar, der ligger i det.
Og de to andre havde begge to noget med bekendelse at gøre. Altså den første blev direkte kaldt the confession of doubt, altså at formeren på en eller anden måde afslører en eller anden sårbarhed, en eller anden form for angst eller sådan noget, eller tvivl. Den anden, som er den sidste, som er det, som den her lille scene er et svar på, var the emotional secret, hvor performeren fortæller en autentisk historie fra sin aktuelle livssituation, som ja, igen udstiller hende som et skrøbeligt, ganske almindeligt menneske. Det, der går forud for det, vi ser her, er, at de to piger, som er cirka 12 år, er blevet, de har fået at vide, som Sara sagde tidligere, at de er med, de prøver kaniner, vi ved ikke helt, hvad der sker osv. Og så er de blevet hentet fra et fællesrum og ført op igennem en lang gang, til de kommer til en lejlighed på første sal, altså, hvor de så er blevet ført ind, og Marka har vist dem rundt i lejligheden og fortalt hende, at her har hun boet i gang sammen med en mand, og så placerer hun dem i de der to stole, og så sker der det, som vi ser nu. Den er filmet på en telefon, så både lyd og billede er en lille smule dårlig kvalitet. Og fordi Marka er fra Barcelona, og hun taler engelsk, så hende, der holder telefonen, oversætter også samtidig for de to. Det foregår sådan lidt på engelsk i dag. Det må I... Trist historie, der er sket her. I lived here with Gabriel. Du er der sammen med Gabriel. Gabriel is... she's not... She's my daughter. Gabriel is... the father of mine. And... we lived together and now we are separated. Vi boede sammen, men nu er vi skilt af hinanden. And we celebrate on Monday, last Monday, 1 week ago. And I told him that my love finished. Vi skilt i mandags og fortalte, at jeg ikke elskede ham mere. And, I started to cry a lot, and he told me that I broke his heart. Han fortalte mig, at han blev rigtig ked af det og græd, så hans hjerte blev brudt. This and then yesterday I came to Denmark because I live here. And I was walking in the corridor of the airport. If you want to leave the lufthavn, you come back to Denmark in Mendes. I was crying, but I thought, I don't worry, nobody knows me, I can cry in the airport. If you want to call, you will ignore the kingdom. But then, I found this book. It's a joke because I was very sad and didn't know what to say, but look, I found this. Can you restart a heart? Can you genstart a heart? Yeah. Synes jeg var lidt sjovt. I was a little, as you know, maybe it exists a machine to restart a heart. It's a joke, but I was full of sadness. I didn't know what to do. So, look. Maybe I can lie beside him and say something, or I can call him. Det kan jeg ringe til ham, eller det ved siden af ham. Until it's good. I don't know, or maybe I can do a massage. Eller jeg kan give massage. In his heart too. Or kiss. But kiss, I think that I am going to give him hope. My love is finished. You understand? Jeg vil ikke give ham noget håb, så jeg har lyst til at kysse. This happens. This happens, you know? But
this machine, you can connect this machine to directly to the heart. I sing a song, maybe. It's a joke, it's funny, but I was so full of sadness, I didn't know what to do. And nothing. Mm. But then I call a friend and I said, I don't know what I can do. Men jeg er så ked af det, så ringede han til en ven for at høre, hvad jeg skulle gøre. And he said, do you normally speak with low voice? Why don't you try to shout? Så sagde han, du taler tit med så lav stemme, hvorfor prøver du ikke at råbe? Because everybody has a reason to shout. And maybe with the shouting, my sadness, what do you think? Alle har en grund til at råbe. Hvorfor råber du ikke? Hvad synes I? Maybe if I shout, a part of sadness will go with the shout. Hvis jeg nu råber, så kommer jeg ind af. Yes. Ind i vrede. And maybe, do you have a reason to shout, for example? Maybe you are very happy. Or do you have a strong emotion to shout, something else? Kender I det? Har I en sang grund til at råbe? It's possible. I don't want to shout alone. I'm shy to shout alone. Jeg er lidt generet. Jeg tør ikke at råbe alene. I'm sure that my sadness. We can open the window. Men vi kan prøve at åbne vinduet og råbe. Sker i den her scene, altså det kan vi undskyldigt diskutere. Jeg kan bare sige så meget, at i mine øjne er der i hvert fald tre forskellige dansetraditioner på spil. Jeg var nok med at lige opsummere sådan nogle hovedpointer. Altså, udgangspunktet var, at interaktiv dramaturgi er ikke det samme som en bevægelse fra passiv tilskuer til aktiv deltager. Altså man ikke kan sætte interaktivitet lige med frihed eller frigørelse. Det er måske at male for med for stor en pensel, ikke? Og så har jeg så forsøgt, i stedet for at beskrive nogle af de her værdiforskelle, at alligevel tematisere, hvordan interaktivitet kan være frigørende ved at koble det på nogle forskellige dansetraditioner, der har nogle ret forskellige idéer om, hvad frihed er. Og når jeg synes, at det er vigtigt, så er det fordi, jeg tror, at både hvis man arbejder med det, men selvfølgelig især for os, der forsøger at beskrive det, og måske også at være med til som dramaturg og understøtte udviklingen af forskellige interaktive dramaturgier, så er det afgørende, at man kan gøre det på baggrund af deres egen internt skabte værdikriterier, og ikke ud fra en eller anden generaliseret idé om forskellen mellem sand frigørende interaktivitet og falsk manipulerende pseudo-interaktivitet. Ikke? Altså i stedet for få en sensitivitet overfor, hvad er det præcis for frihedsbegreb og dannelsesbegreb, der er på spil i forskelligheden af dramaturgier. Ja, det må være min sidste.